Velkommen alle sammen. Til dagens pressemøde har jeg selskab af Naalakkersuisoq for Erhverv og Handel og Landslægen. Jeg har glædet mig til netop denne dag, hvor vi med hensyn til hvor vi kan ophæve de sidste restriktioner, der er gældende her i landet. Men før vi kommer ind på restriktionerne, vil jeg allerførst gerne takke befolkningen. Det er gennem jeres samarbejde, vi er nået hertil. Og det er derfor, vi er nået så godt et punkt op, at derfor vi kan fjerne de her restriktioner. Det har været en kringlet vej at nå hertil. Vi har haft mange restriktioner. Der har været 87 bekendtgørelser, som er blevet udarbejdet i de her sidste 2 år. Så det er ikke så svært at tro på, at vi har haft meget travlt i samfundet. Heldigvis har omikron først kommet til Grønland, efter at rigtig mange havde fået vaccinen. Og det har så betydet, at vi er i den gode situation, som vi er i nu, hvor vi kan sige, at vi nu kan fjerne de sidste restriktioner. Jeg vil også gerne takke sundhedsvæsenet, politiet, kommunerne, erhvervslivet og det politiske samarbejde, og ikke mindst vores politiske samarbejdspartnere. Uden jer ville vi ikke have nået hertil. Tusind tak for vores gode samarbejde. Det er det samarbejde, der har gjort, at vi er nået den her gode situation, hvor vi er nået hertil i dag. Før vi kommer til de lempelserne af de sidste restriktioner, så skal jeg lige sige, at selvom vi nu ophæver restriktionerne, så er der stadig nogle ting, vi skal være påpasselige med, fordi der er stadig smitte her i landet, og det kommer landslægen nærmere ind på lidt senere. Der er stadig behov for, at vi er påpasselige som samfund, og vi skal følge de almene sundhedsfaglige råd, som vi er blevet vant til, således at vi kan beskytte og passe på de svageste i samfundet, og særligt de ældste i samfundet. Det er stadig vigtigt, at vi passer på. Her til slut, så er der stadig behov for, at man takker ja til tilbud om vaccination. Dem, der skal have første, anden eller tredje stik. Hvis du mangler dit første, anden eller tredje stik, så kan du tage kontakt til sundhedsvæsenet og få dit stik. Med disse ord, så vil jeg give ordet videre til Pele. Tak til Naalakkersuisoq for sundhed. Jeg har også glædet mig rigtig meget til denne dag, fordi som det er blevet sagt, så har vi nu næsten afskaffet samtlige restriktioner, der er gældende her i landet. Det vil sige, at fra nu af, så at de her bekendtgørelser, der handler om i dag, det handler mest om skibe. Og der er der så krav om, at man fjerner krav om, at man ikke må ankomme til Grønland, hvis man inden for 14 dage før ankomst har anløbet udenlandsk havn. Så det bliver ikke fjernet med det samme, men det skal siges, at vi på nuværende tidspunkt er kommet dertil, og særligt efter landslægen og sundhedsvæsenets indstillinger, og som vi også fra mit departement for erhvervet har tilsluttet os, det er, at de her lempelser vil gælde fra den 2. marts. Fra mit departements side har det været vigtigt, at vi har mulighed for at give besked til turistoperatørerne så tidligt som muligt, at nu er landet åbnet. Der vil kun være et krav, der gælder for dem, der ikke bor i Grønland, og det er, at det skal have bevis for, at de er blevet vaccineret. Og det er ikke noget særligt for Grønland. Det krav er gældende også i mange andre lande. Helt kort sagt,
Turister har altid været velkomne her i landet, og nu har de så også mulighed for at komme hertil via skib i løbet af sommeren. Jer, der følger med fra erhvervet, hvis I skal ud at rejse, så vil jeg også gerne lige nævne det krav, der er. Hvis I skal rejse til andre lande, så er der rigtig mange lande, hvor der er krav om, at man skal være vaccineret, så det kan stadig godt betale sig at få en vaccine. Selv hvis smitten er faldende det sted, hvor du bor, så har du også et ansvar for at tage et stik. Når det så er sagt, så er det selvfølgelig med glæde, at vi siger, at de begrænsninger inden for erhvervet, de er ophævet alle sammen. Og de begrænsninger, som vi melder ud i dag, det kommer til at være gældende fra 2. marts. Og så bekendtgørelse med hensyn til indrejserestriktioner, der bliver det så, hvornår ophæver man kravet om vaccination for turister. Det forslag, der er blevet fremlagt over for os, og ud fra det, som vi kan se, når man kigger på forholdene i andre lande, og der giver det mening, hvis vi forlænger kravene om indrejserestriktionerne frem til 2. juni. Det vil så betyde, at ligesom tidligere, så kan det være, at den her restriktion bliver forlænget eller forkortet, men det vil så være på baggrund af indstillingerne fra landslægen og sundhedsvæsenet, og den udmelding kommer de med på et senere tidspunkt. Men der kan ikke være nogen tvivl om, at det her er en glædens dag for erhvervet, fordi man kan nu begynde at forberede sig på anløb af de her krydstogtskibe. Til sidst er det også vigtigt at nævne, at med hensyn til den her bekendtgørelse, så har vi mens vi har kigget på lovgivningen og i mit departement, så har vi set, at det for længst er sådan, at fartøjer, som er arbejdspladser, det vil sige trawler og andet, der er der ikke nogen begrænsninger, og derfor skal man lægge mærke til, at der kommer en bekendtgørelse i dag, som bliver gældende fra 2. marts, og der er fiskeskibe ikke medtaget. Så dem, der arbejder på de her fiskeskibe, de har ikke krav om, at de først skal tage stik, før de kommer på arbejdet. Det vil sige, at der stilles samme krav til dem, som der stilles til andre ansatte i landet. Hvad enten de stiger ombord på bådene i andre lande eller ej. Når jeg har kommet med den udmelding, så kan jeg også til slut nævne, at når til enhver tid, hvis I skal ud at rejse, så undersøg om det sted, I vil rejse hen, hvilke restriktioner der er, og hvilke krav der er for at komme ind i landet. Vores land er nu åbnet, og vi håber, at vi vil have et positivt samarbejde med turistoperatørerne, og vi er glade for at være nået hertil, hvor vi er nået, og vi er glade for at kunne lave de her lempelser. Så jeg er meget glad for, at når det kan søges op for sundhed, har mulighed for at deltage i dag. Tak til Pele. Og så har landslægen nogle få ord at sige omkring status på corona her i landet. Tak for det. Ja, det er gået stærkt på det sidste. Der er mange andre steder i verden, hvor der jo stadigvæk er meget betydelige udfordringer med smittespredning, og hvor der er stor belastning af sundhedsvæsenet. Her i Grønland er det gået så stærkt, at vi nu vurderer, at vi samlet set er på vej ned, stort set over hele landet. Der er fortsat smitte med forskelle. I Ilulissat, Aasiaat og her i Nuuk, der er vi meget, meget tydeligt på vej ned, selvom der stadigvæk er smittede. Længere op nordpå, Upernavik har ikke mærket meget til omikron, formentlig fordi de havde smitte allerede i slutningen af sidste år. I Sydgrønland er der stadigvæk smitte, men også der ser den nu klart ud til at have toppet.
Og det er også klart, hvorfor det er gået så stærkt. De seneste svar, vi har fået på de analyser, vi har fået lavet i Danmark, viser, at det er smitte med omikron-varianten BA2, som er langt den mest smitsomme variant. Og derfor har det udviklet sig så hurtigt. Der er stadigvæk en del indlagte. Vi har haft nogle dage, hvor der har været både 15 og 16 indlagte. Men få har været alvorligt syge af deres coronasmitte. Og det er håndterbart. Så situationen er på den måde gunstig, og vi er optimister. Vi er nu kommet op på, at der er 16, der er døde med covid-19. Det betyder, at de har været smittet inden for 30 dage før dødsfaldet, men at covid-19 ikke nødvendigvis har været hovedårsagen til de døde. Det er en forventelig situation. Gennemsnitsalderen har været 80 år. Det vil sige, det er alle sammen ældre mennesker, som alle sammen også har fejlet noget andet. Så den situation har vi ikke kunnet undgå. Men det er baggrunden for, at vi stadigvæk anbefaler, at dem, der er i særlig høj risiko, de stadigvæk skal beskyttes mod smitte, fordi for den gruppe er covid-19 stadigvæk et meget reelt problem. Men hvad sker der så nu? Ja, vi er ret sikre på, at smitten den falder til et meget lavt niveau over hele landet inden for kortere tid. Men vi må også gøre det klart, at corona forsvinder ikke. Det er der ikke nogen grund til at tro. Derfor skal vi allerede nu tænke på fremtiden, på efteråret, hvor det skal blive ved med at gå godt for landet. Det sikrer vi bedst muligt ved, at flest muligt bliver vaccineret og også tager imod tilbuddet om at blive boostervaccineret. Lige nu er det kun 51% af dem på 18 år og ældre, som har taget imod tilbud om at blive boostervaccineret. Det tal må meget gerne komme meget højere op. Og selvom man har været smittet, og det er der jo rigtig mange af os, der har været inden for de sidste 2 måneder, så er det helt rigtige tidspunkt at blive boostervaccineret, hvis vi skal sikre, at befolkningen har beskyttelse rigtig lang tid fremover. Så derfor er det anbefalingen, at selvom man har været smittet, at tage imod tilbuddet
om at blive boostervaccineret en måneds tid efter, at man har været smittet, fordi så får man en langtidsbeskyttelse, og samfundet kan undgå, eller forhåbentlig undgå, at der kommer epidemier igen til efteråret. Tak. Inden vi går videre til journalisternes spørgsmål, så vil jeg gerne lige slutte af. Og jeg skal fra mit departement understrege, at det er en meget glædelig situation, hvor vi er nået til. Nu åbner vi op for erhvervet. Men det, vi skal huske på, det er, at hvis man skal ud og rejse, hvis man skal rejse til andre lande, så er der nogle ting, man skal være opmærksom på med hensyn til de krav, der kan være i andre lande. Lige nu hørte vi noget, som også er meget relevant for mit departement, og det er, at sundhedsvæsenet skal kunne følge med, og også, ja, vi er ikke over det her endnu. Myndighederne har stadig meget at lave. Men baggrunden for, at vi har kunnet komme med den her bekendtgørelse og udmelding, det er, at man nu kan lave en ordentlig planlægning for det videre forløb. Og med de ord, så vil jeg gerne sige tak, og så kan vi gå videre til journalisternes spørgsmål. Tak til Pele og Landslægen. Nu tager vi imod spørgsmål fra pressen. Gazzaro Christen fra Sammeter AG. Med hensyn til status for corona her i landet, hvor status er noget helt andet under pandemien, så har man fastsat epidemiloven, som gælder indtil, har man tænkt sig at udvide fristen for den periode, hvor loven gælder? Tak for spørgsmålet. Her i forårs i Inatsisartut, så blev den her, vi skal tage den her epidemilov op under Inatsisartut-møde, og den debat vil bestemme, hvordan det kommer til at forløbe fremover. Og så til landslægen har jeg et lille spørgsmål. I landslægeembedet, så har man fulgt med i coronaudviklingen i de seneste 2 år. Hvor længe har man stadig tænkt sig at holde øje med coronans fremgang her i landet? Det er landslægets opgave hele tiden at følge sundhedsforholdene og holde Naalakkersuisut orienteret om status. Og vi vil blive ved med at følge det her, så længe det overhovedet er relevant. Og det vil det nok være ganske lang tid endnu. Selvom vi forventer, at epidemien stopper i Grønland, ja, så vil vi følge nøje med i, hvordan tingene udvikler sig internationalt, for hele tiden at prøve at være på forkant og finde ud af, hvad der måtte være af nye udfordringer med nye varianter og andre ting, som gør, at vi skal tage nogle nye forholdsregler. Så selvom vi måske nogle gange godt kunne ønske os at få lidt andre ting på dagsordenen, ja, så kommer vi nok også til at beskæftige os med corona på den ene eller den anden måde langt ude i fremtiden. Tak. Og så under de seneste pressemeddelelser, eller pressemøder, så har man ændret længden på, hvor længe man skal være i hjemmekarantæne, og nu siger I så, at der er stadig stor smitte, men der er så rigtig mange, der kun har meget milde symptomer, mens der er måske andre, hvor slet ikke har nogen symptomer på, at de er blevet smittet. De her karantæneregler, hvem kan svare på spørgsmål om hvornår de kan afskaffes eller lempes? De karantæneregler,
der er tilbage, er næsten på det niveau, som vil gælde for enhver smitsom sygdom, uanset om det er forkølelse, eller om det er influenza, eller andet, som kan ramme ens omgivelser. Fordi det, der jo er reglerne nu, det er, at man ikke længere er i isolation, så snart man er rask. Og det gælder jo uanset, hvad det er for en smitsom sygdom, man fejler. At man ikke skal gå ud og smitte sine omgivelser. Så i virkeligheden er vi tilbage til normalen ved at sige, jamen vi skal da tænke på hinanden. Vi skal ikke gå og smitte hinanden, og derfor skal vi blive hjemme, indtil vi er raske. Vi skal heller ikke i fremtiden gå på arbejde, når vi er syge. I virkeligheden tror jeg blot, at coronapandemien har gjort os lidt mere opmærksom på, hvor meget det egentlig betyder at overholde nogle grundlæggende regler om, at man ikke smitter flere end allerhøjst nødvendigt, fordi det går ud over andre mennesker. Det belaster arbejdspladserne, hvis vi smitter flere end højst nødvendigt. Uanset om det er corona, influenza eller bare en slem forkølelse. Så har vi stadigvæk det forhold, at vi siger, at hvis man er blevet testet positiv, så bør man ikke gå ud de første 4 dage. Men det vil stoppe helt af sig selv, fordi lige om lidt vil der være så få, som tester positiv, at det ikke længere vil være relevant. Tak. Fra KNR's nyhedsafdeling, Andreas Poulsen. Med hensyn til naalakkersuisoq for erhverv, hvorfor er man så sent ude med at fjerne de her restriktioner på de her krydstogtskibe? Altså, man ved godt, at man tidligere har lavet andre lempelser her i landet. Hvorfor er man så sent ude med de her regler, særligt for krydstogtskibe med passagerer fra internationale steder? Hvorfor er man så sent ude? Tak for dit spørgsmål. Måske skal jeg lige nævne igen, som naalakkersuisoq for sundhed, og som jeg selv har nævnt tidligere, så er de her tidligere bekendtgørelser, som er blevet ophævet, så er det jo egentlig meningen, de skulle have været gældende til den 28. Men nu har man så efter kompromis også fra partiledernes side valgt, at det kun skal være gældende til 2. juni. Og 1. marts, så skal man komme til at vurdere igen, men nu har vi så kommet med en vurdering forud for 1. marts, så vi er ikke bagud. Vi er faktisk foran, og vi har hos naalakkersuisut gjort brug af den rette tid til at lave de her vurderinger, og det er i samråd med landslægeembedet, fordi man har tidligere sagt, at hvis vi kan tage stilling til det her før 1. marts, så vil det være rigtig godt, så vi er egentlig tidligt ude med den her udmelding, og det har været vigtigt for os, fordi de her turistoperatører, de skal vide på forhånd, hvordan de bliver stillet her i sommer. Måske kunne man ellers sige, at vi godt kunne have ventet frem til 1. marts, men det synes vi ikke er på sin plads, og det vil jeg gerne understrege. Under tidligere pressemøder, som har jeg sagt, og så har jeg lovet, at når vi får de nye oplysninger, så tager vi handling på baggrund af de oplysninger og indstillinger, vi får. Så jeg håber, at der bliver taget godt imod det, at vi er kommet med en tidlig udmelding. Tak. Jeg har en lille tilføjelse. Jeg tilslutter mig det, som naalakkersuisoq for erhverv siger, og så vil jeg også gerne sige,
at det er for at beskytte sundhedsvæsenet, at vi har holdt fast i de her sidste begrænsninger. Men nu har vi så fået at vide fra landslægeembedet, at med hensyn til de sundhedsfaglige, altså der er ikke længere baggrund for de her begrænsninger. Det skal ikke forstås sådan, at sundhedsvæsenet arbejder på normalt fuld tryk igen, men der er så få smittede, at man nu har mulighed og tid, og det er tiden til, at man kan lave de her lempelser. Mens vi er under det her emne med hensyn til landslægen, så sagde du, at vi kommer ikke over corona. Altså, den er kommet for at blive. De her skibe med krydstogtskibe. Hvad så, hvis de anlægger an i steder, der er uden for Nuuk? Altså, hvis de kommer til Nuuk, Raudor eller andre steder, hvor der så er 100 syge ombord. Kan sundhedsvæsenet skuldre det, hvis det skulle ske? Der er flere aspekter omkring den situation. For det første forventer vi, at smittehåndteringen vil blive prioriteret meget højt på krydstogtskibe. De fleste steder vil operatøren stille krav om, at man skal være vaccineret. Så vi kommer næppe til at se de situationer, vi gjorde tidligere. Noget andet er, at vi i dag også mener, at systemet er langt bedre til at håndtere de udfordringer, som måtte komme. Og det er klart, at krydstogtindustrien vil altid medføre en mulig belastning i land. Også af mange andre grunde. Det ser vi også hver sommer. Fordi det er gennemsnitligt ældre mennesker, der er ombord, og de får blodpropper og mange andre ting, som kræver noget af det land, de arbejder i. Eller det land, de kommer sejlende til, og hvor de i nogle tilfælde, også her i landet, jo landsætter patienter. Men vores vurdering er, at corona ikke lægger så meget til, at det ikke er noget, som kan håndteres. Tak. Og yderligere et spørgsmål til landslægen. Efter man har ophævet de her restriktioner, hvilken virkning har det så haft over for sundhedsvæsenet og dem, der beskæftiger sig med corona, altså dem, man har fjernet de her restriktioner? Det er svært fuldstændig præcist at svare på. Men faktum er, at smittespredningen er gået meget stærkt her i landet, sammenlignet med langt de fleste andre lande. Her i slutningen af februar måned står vi ved afslutningen, eller sidste halvdel af epidemien i Grønland. Det gør man ikke andre steder. Det skyldes utvivlsomt ikke kun noget med restriktionerne. Men helt klart, at en række forhold gør sig gældende her i landet. Nemlig, at der i byerne, specielt i de mindre byer, er en udtalt kontakt mellem befolkningen. Og derfor har vi set en udvikling, at når først smitten kommer til en by, så spredes den meget hurtigt. Det er faktisk kun her i Nuuk, at vi har set en mere langtrukken udvikling, som minder om det, man ser
i udlandet. Og det er simpelthen, fordi der formentlig er et andet kontaktmønster i en større by, men hovedsageligt fordi den er også internationalt set, ja, så er den jo ved at blive en lidt større by. Tak. Jeg vil så også lige tilføje, i forhold til det, som vi har drøftet i dag, så er det altid vigtigt, at når landslægen kommer med deres indstillinger, så er det fordi, de følger med i udviklingen. Så hvis man ikke kan vente til 2. marts, så står der allerede i bekendtgørelsen, at landslægen har nogle beføjelser selv, hvis der er nogle af de her krydstogtskibe, der gerne vil anløbe Grønland tidligere, for eksempel allerede den 28. Men vi kan ikke se grunden til, at vi skal holde fast i de her restriktioner. Vi glæder os blot til at komme over de her forhold. Og så skal jeg lige tilføje, at de her lempelser, der er sket nu, men efter man har afskaffet de her restriktioner, så er der sket rigtig meget trafik mellem Grønland og Danmark. Og jeg går ud fra, at der er sket en større trafik. Men kravet om mundbind på sådan nogle rejser, er det stadig nødvendigt at have mundbind på fly, eller kommer vi også til at afskaffe det krav? Det har jeg haft, mens jeg var stedfortræder for Naalakkersuisut for Sundhed, og landslægen har i den forbindelse understreget, at de restriktioner, der er gældende internationalt, det er noget, man har bestemt i internationale sammenhænge. Så for eksempel i Københavns Lufthavn, der er der krav om, at man skal bære mundbind. Og det sagde vi allerede dengang på et tidligere pressemøde, så derfor har vi bedt rejsende om at holde øje med, hvilke regler og reglementer, der er gældende for de steder, hvor de skal rette hen til. Så vi her i landet, så har man allerede ophørt eller afskaffet kravet om mundbind. Jeg vil gerne lige spørge landslægen med hensyn til vaccination af børn. Du siger, at det kun er 51% af befolkningen, der har fået den her boostervaccine. Hvad så med vaccination af børn? Det er jo blevet en mulighed nu. Altså, hvordan står man med hensyn til vaccination af børn? Tak. Jeg vil godt lige gentage, at det er 51% af dem på 18 og ældre, der har fået boostervaccination. Vores hovedfokus nu er helt klart at sikre, at flest mulige af de voksne får deres boostervaccination. Men at det stadigvæk er et tilbud til alle børn på 5 år og ældre om at blive vaccineret, for at de også er sikret bedst muligt imod smitte på længere sigt. Netop fordi vi nu kan forudse, at vi kommer til at snakke corona også fremover. Så svaret er ja. Vi er stadigvæk af den meget klare opfattelse, at jo flere, der overhovedet bliver vaccineret i Grønland, jo bedre rustet vil Grønland være til den tid, der ligger forud. Tak. Med hensyn til arbejderne i sundhedsvæsenet, der har man været nødt til at indstille nogle af tiltagene under de her coronarestriktioner. Hvornår vender man tilbage til normal arbejdsgang i sundhedsvæsenet? Tak for dit spørgsmål. Det vil jeg bede landslægen om at uddybe, men jeg kan allerede nu sige, at vi evaluerer løbende,
Og vi skal nok komme med en udmelding, når sundhedsvæsenet begynder at køre på vanlig vis. Ja, som jeg nævnte, så har vi fortsat et ikke helt ubetydeligt antal indlagte, som selvfølgelig belaster systemet. For at undgå smittespredning til patienter, tages der også stadigvæk en række forholdsregler inden for sundhedsvæsenet. Det duer ikke, man bliver indlagt og bliver smittet med corona. Og det betyder selvfølgelig, at der stadigvæk ikke er maksimal kapacitet. Men vi forventer, at i løbet af marts måned vil smittespredningen falde så meget, at det ikke længere vil udgøre nogen større ekstra belastning. Ligesom at hele vaccinationsprojektet på det tidspunkt vil være en del af de daglige funktioner. Og det vil sige, at i løbet af foråret vil man kunne sætte alle ressourcer ind på at indhente noget af det forsømte. Men det er også vigtigt lige at præcisere, at Grønland sammenlignet med rigtig mange andre lande har haft en meget lille belastning af covid-19. Vi har faktisk her siddet og kigget på forbruget af forskellige ydelser, røntgenbilleder, scanninger, laboratorieydelser. Og de foreløbige undersøgelser viser, at det har været en ret beskeden påvirkning af aktiviteten, der har været. Men der er helt klart ting, der selvfølgelig er blevet konkret udsat af det, som kunne udsættes. Så der er helt klart et efterslæb, som skal indhentes her i løbet af foråret. Tak. Landslægen kom lige ind over det, men man er lidt bagud i sundhedsvæsenet med hensyn til arbejderne. Hvor langt bagud er man? Og hvor mange måneder går der, eller hvor mange uger skal man bruge for at komme op på det her efterslæb? Der er nogle konkrete områder, for eksempel med nogle specialistrejser, hvor specialister tager rundt i landet og behandler patienter, som er blevet udsat. Der er nogle planlagte operationer, som er blevet udsat. Hvor lang tid det helt præcist vil tage at indhente det, det kan jeg ikke sige på nuværende tidspunkt. Men mit bedste gæt er, at i løbet af det første halve år af 2022, der vil sundhedsvæsenet være kommet rigtig langt i den proces. Tak. Med hensyn til mit spørgsmål, så vil jeg bare sige det på dansk. Hvornår får vi flokimmunitet? Eller har vi opnået flokimmunitet på nuværende tidspunkt? Nu er det jo sådan så, at vi jo indstillede testningen
af mange forskellige grunde allerede i begyndelsen af januar. Hvorefter vi begyndte at tælle, hvor mange der var sygemeldte, og på andre måder prøvede at følge med i pandemien. Men det betyder så også, at vi faktisk har et mere ufuldstændigt billede af, hvor mange der rent faktisk her, når det er slut, vil have været smittet. Simpelthen fordi man ikke har testet, som man fortsat gør, for eksempel på Færøerne, og vil få et meget dækkende billede af smittespredningen. Men ud fra vores oplysninger om smittespredningen, herunder også på alderdomshjem og andre kritiske steder, ja, så vurderer jeg, at en meget stor del af befolkningen vil være smittet, når det nuværende udbrud det er overstået. Det vil man formentlig begynde at undersøge på et tidspunkt, som led i noget forskning, men det er ikke noget, der på nuværende tidspunkt er konkrete planer om. Tak. Et lille sidste spørgsmål fra mig. Når man lemper på restriktionerne, så er det som om, vi har overvundet det hele, eller vi er blevet verdensmestre. Men som landslægen også sagde, så kommer vi ikke så lige sådan afsted med corona. Hvis I som myndighederne skal sige noget til borgerne, kommer der restriktioner igen? Bliver det nødvendigt igen? Tak for spørgsmålet. Det er altid glædeligt at komme med nyheder omkring lempelser. Og det er fordi, de plejer også at lette meget på arbejdsbyrderne i sundhedsvæsenet. Så vi vil gerne lave lempelser. Men det kan også blive nødvendigt at lave yderligere restriktioner, alt efter hvordan tingene udvikler sig. Det er selvfølgelig meget svært at sige, hvordan tingene udvikler sig, men under vores møde med partiformændene i går, så sagde vi, at vi kan genindføre forskellige restriktioner, men vi har nu rigtig gode erfaringer med, hvilke restriktioner, der giver det bedste resultat. Og dermed, hvis der skulle komme nogle ændringer, så er vi klar på forskellige måder med at kunne komme med at indføre forskellige restriktioner, hvis det skulle blive nødvendigt. Pelle, har du noget at tilføje? Jeg vil gerne slutte af med at sige, det der handler om erhvervet, der har vi også lært rigtig meget med hensyn til, hvad der virker og hvad der ikke virker. Men uanset hvordan man vender og drejer det, så er jeg sikker på, at den lov, der blev spurgt om lige før, når den bliver taget op i Inatsisartutsalen, så kommer vi til at inddrage de ting, som vi har lært af de her erfaringer, vi har gjort os. Fra mit departements side, så vil vi til enhver tid stå klar til at arbejde på bedst mulige måde for erhvervet her i landet, og det vil være med til at sikre. Og dertil hører, at der nogle gange er behov for, at vi støtter op om at lave begrænsninger, og sådan er det også i resten af verden. Men en af de ting, man måske skal lægge mærke til, det er særligt med hensyn til de her begrænsninger, der for eksempel bliver indført med hensyn til værtshuse og så videre, der skal jeg sige, at vi altid men jeg er helt sikker på, at vi i den nærmeste tid, og også i forhold til de spørgsmål, som journalisterne spørger, så har vi gjort os en god lektie.
Du har et spørgsmål, men vi skal til at slutte af. Gasaluk, værsgo. Dem, der har fået boostervaccinen, som er 18 år og ældre, som er på 51%, der vil jeg så gerne lige understrege. Altså dem, er det dem, der har fået anden vaccine? Er det dem, der er færdigvaccineret? Eller skal man have den tredje vaccine, før man bliver anset som færdigvaccineret? Tak. Det er godt, vi lige får det præciseret. Når vi taler om indrejse, så er man færdigvaccineret, når man er blevet vaccineret 2 gange. Når vi taler om boostervaccination, så er det det 3. eller eventuelt det 4. stik, som vi taler om. Der er nogle helt få, som får tilbudt en 4. vaccination, som har nogle helt særlige sygdomme. Så boostervaccination er vacciner, som er ud over, at man er færdigvaccineret. Tak. Dermed er vi nu færdige med dette pressemøde. Det er meget glædeligt, at vi er nået hertil. Hvor vi nu kan fjerne eller ophæve de her sidste gældende restriktioner. Det har været en svær tid, vi har haft meget travlt. Og det er i samtlige departementer, og særligt i sundhedsvæsenet og politiet. Og jeg vil også gerne sige tak til befolkningen for, at I har været så gode til at være med til det her. Jeg håber, I alle sammen får en god dag.